Ja. Det må du. Hvor nu? Det må du i hvert fald. Den fra far. Claus, du sit her. Hvad er det? En pude. Ja, kan du lide det? Ja, Så siger du tak. Han siger tak. tak. Hvem er det? Og far. Wow. Hvad er det der til? Skal vi lige lukke den op? Prøv lige at lukke den op. Værsgo, Victor, det er for mig. Hvad er det? Det er herfra. Der er 10 tom. Nej, det kan man ikke. Pakker den af. Jeg kan ikke åbne. Sådan der. Hvor så? Hvad ser du så, Victor? Tak, mor. Ja, det var så let. Værsgo. Må jeg ikke åbne? Jeg ved godt, det er en Wii-spil. Oho, hvad er det? Jeg ved godt, det er det her. Hello. Det er han. Prøv at kigge. Prøv at vende den om. Er det filmen? Nej, Ja, det er vi. Siger du tak til Nana? Tak, det er ikke min. Her, ikke nu. Jeg ved ikke, hvad det er det Minions. Det vidste jeg godt. Hvad? Hvad er det? Nana, læs. En lampe. Nej, må jeg gerne lige se. Det er Minions. Må jeg gerne lige... Det er for baby. Ja, til dig. Det er noget, hvor den kan holde. Hvad siger du så? Hvor den slukker i 10 minutter eller sådan. Victor, hvad siger du så? Tak, mor. Du siger hej hej. Hej, hej. Kig på mig. Hej, hej.